Hej alle sammen, i dag der skal vi lave en video, hvor vi ser tilbage. Ser en reaktion-agtig, alt mulige video. Vi ser videoen, der hedder, min søster skidede af bukserne. Og så skal vi gøre det helt sammen, så ser vi, om vi har forandret os. Sådan reagerer på det undervejs, fordi det synes vi lige kunne være sjovt. Jeg plejer faktisk ikke at lave sådan her sidevideo, hvor vi sidder i sengen så meget mere. Det var mere tilbage i de gamle tider. Og så kom Naja ind og sagde, at hun havde set en af vores gamle videoer, og hun syntes simpelthen, at den var så sjov. Den hedder Min Søster Skidede af Bukserne. Men det var simpelthen bare en 7 second challenge. Ja, det var sådan noget, hvor man har 7 sekunder til at klare en challenge. Catchen i det her, det er, at vi lige kigger på vores video en gang for den gang, og så ser vi, hvad der er sket af forandringer. Ja. Søster skider i bukserne. Hej allesammen, og velkommen til den her video. Vi skal blive plads. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Hvad laver du? Hvorfor rejser du dig op, når jeg rejser mig op? Miniko, væk med dig. Okay. Ja, yeah, okay. I dag der har min lille søster Naja med. Au! Nej, lad være. Så i dag der skal vi lave en... Q&A. Du sagde lige, samtidig med du sagde i videoen. I dag der skal vi lave noget, der hedder en 7 second challenge. Man skal gøre ting på 7 minutter. Eller 7 sekunder. Du har nu 7 sekunder til at knipse 10 gange. Og hvis du... Nej, knips. Nå, det var da ærgerligt. Det kan jeg heller ikke. 2, 1. Åh, oh, shit. Åh, oh, fuck. Nu. Nej, jeg kan stoppe ikke knipse. Kan du ikke knipse? Nej. Det lyder fuldstændig ligesom i videoen. Sådan noget. Den gang der fik du rent faktisk den der. Nå, nej, det tæller. Så du har lige vundet den første runde. 1 point til Naja. Wow, yeah. Skal vi se om du stadig kan det? Ja. Yeah. Jamen så Naja, så har du 7 sekunder til at gøre det. Om 3, 2, 1. Nå, fuldstændig ligesom før. Jeg skal skrælle en appelsin på 7 minutter. Okay, nej, 7 sekunder. 3, 2, 1, go! Nå, shit, det kan ikke engang nå at få den åbnet, jo. Den er på 10 sekunder nu, nej. Okay. Så Max, du skal simpelthen skrælle en appelsin på 7 sekunder. Man kan jo ikke skrælle sådan en her på 7 sekunder, jo. Det kan jeg. 3, 2, 1. Jeg opgiver allerede, altså. Ja, okay, der er gået 10 sekunder nu, Max. Jamen, det kan man jo ikke for så. Ej, hvad er det for en... Så nu står der 1-0 til Naja. Hvad er stillingen nu? 1-0. Jamen nu? 1-0. Er det 1-0? Nå, jamen, så er det fuldstændig ligesom for 3 år siden. Nu skal du spise en frikadelle på 7 sekunder, og du må ikke proppe den ind i munden. 3, 2... Hvordan fanden skal jeg så spise den? Okay, du må godt proppe den ind i munden, men du skal trykke på... Jamen, hvordan skal jeg ned, den sådan er gået. Nå, har jeg spist den. Nå, den nåede jeg ikke. Men så... den der, den var mobber. Vi har kun sådan nogle små facen. Sådan en lille facen. Men du skal have 2 af dem, skal du? Jeg tager bare 4 af dem, ja. 3. Jeg spiser 4. Det er jeg lige glad. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nå. Man må ikke spise med meget i munden. Nej. Jeg sagde lige, man må ikke spise med meget i munden. Man må ikke snakke med meget i munden. No. Max, kig videre. Du har nu 7 sekunder til at spise det her knækbrød. Der er jo hårdt. Starter om 3, 2, 1 nu. Det går. Oh, det går. Faktisk det er helt samme knækbrød. Stop. Vi har sådan en lille tør lækkerbisken her. Ej, jeg har stadig ikke fået sunket dem der fucking frikadeller. Hvad laver du? Spiser frikadeller. Så tænd. Oh. Og det gik jo overhovedet ikke særlig godt sidst, der er noget, jeg lige har fået brækket et stykke af det. Mm. Så du ved godt, at i år, der er det sådan her. Nej, oh my god. Men de er jo også lavet i mikrobølger. Det er jo godt nok også tørre, det. Naja, du har 7 sekunder til at spise et knækbrød. Hallo? Du har 7 sekunder til at spise det her knækbrød. Hallo? 3, 2, 1, start.
Hold op. Hold op. Du spiser det jo ikke engang. Du... Nej, du krummer i min seng. Oh my god, god Naja. Jeg kunne ikke alt det der på gulvet. Jeg sagde du ikke, at jeg skulle have alt på gulvet. Nej, jeg kunne ikke vælte alt på gulvet. Jeg har ikke klaret nogen af dem, jeg har endnu. Tag din bluse af og på. Jamen, jeg har to bluser på. Det var ærgerligt. 3, 2, 1, go. Tiden er gået. Er du klar? Ja, jeg er klar. 3, 2, 1, nu! 1. Hvad var det, jeg skulle? 2. Bare tage den af på. 4, 5. Naja, du har nu 7 sekunder til at lave en armbøjning. 3, 2, 1. Helt ned. Oh, fuck. Ja, det tæller det der, Naja. Naja, sidste gang for 3 år siden, der var jeg meget tilbøjelig til at sige, at du klarede den. Men du klarede den jo egentlig ikke, for jo, du var ikke Max, en ordentlig armbøjning. Jo, der er det lidt mere strikse regler, Naja. Jamen, vi leger, at vi klarede den. Fordi Naja, hun er blevet 3 år ældre, så Naja, hun er blevet en ordentlig mand nu. En ordentlig dame, ja. En ordentlig mand. Nej, du har 7 sekunder til at tage en armbøjning om 3, 2, 1, start. Jeg så det ikke. Jeg kan gøre det igen. Jeg ved ikke, om det er en armbøjning. Du gør jo ikke noget. Du ligger der bare, så rejser du op igen. Jo. Og du skal sige den lille bitte kalinkili. På 7 sekunder. Nej. Hvad sker? Du skal synge den lille bitte kattekilling på 3, 2, 1, go! Se den lille kattekilling, nej. Se den lille kattekilling, nej, hvor er den søde. Der tabte jeg for 3 år siden. Hvor lang er den lille kattekilling overhovedet? Se den lille kattekilling. Du må ikke sende den for ham, for så kan han have en katte. Ja, nej, kan du lige fortælle til mig, så jeg lige... 3, 2, 1, let's go! Woo! Se den lille kattekilling, nej, hvor er den søde. Den har fine klør og haler. Og spiser 2. 5 flade flødeboller på et flat flødebollefad. 5 flade flødeboller på et flat flødebollefad. Højre strømpe på din venstre fod. 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu skal du høre rigtig godt efter. Jamen, jeg har jo lige set den nu, i videoen. Nu dig skal tage højre strømpe på venstre. Yes, jeg er klar. Du forstår? 2, 1, nu! 1, 2, 3, 4, waaah! Ej, nu skal jeg lige. Du har nu 7 sekunder til at drikke den her, hvad det nu end er. Jeg tror, det er en dansk vand. Ja. Ja. Så du har 7 sekunder til at tylle den her. 3, 2, 1. Den har jeg set frem til. Jep, nej, vi er på 20 sekunder nu. Du er nået det desværre ikke, og du har drukket cirka hertil. Skal jeg lige vise dig, hvordan man gør. Du lugter øl nu. Er øl? Ja. Okay. Vi har ikke den der dansk vand for 3 år siden. Har vi simpelthen bare sådan en her. En squash. 3, 2, 1, start. Nå, jamen nej, det er jo tradition, at jeg også... Hold det! det sætter sig i øjnene. Du skal tegne et juletræ på 7 sekunder. 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, og det skal være med stjerne på. 7, stop. Tiden er gået. Jeg kan tegne lidt bedre, jeg prøver at komme med den. Og se, hvordan jeg tegner. Okay, Naja, den vil jeg altså sige, at den har jeg vundet. 7 sekunder til at lave et juletræ med en stjerne. Yes, korrekt? Ja! Okay. 3, 2, 1! Kom nu! 3, 2, 1, nuks! 7. Så. Må jeg lige prøve at vise dig, hvordan jeg tegner det?
Ja, du har jo kun 7 sekunder til det rigtigt, jo. Ja, jamen det er 7 sekunder. Wow. Du skal lave en kolbøtte. 3, 2, 1. Yes! Nej, der fik du lige et point. Ja, yeah, hurra. Nej, du skal lave en kolbøtte. Ej, jeg har brækket nakken mig. 3, 2, 1. Nå, det klarer du, nej. Du skal slå en prut på 7 sekunder. 3, 2, 1. Jeg kan sgu ikke bare gøre det på kommando. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det tæller mig. Jeg gjorde det. Nej. Ja, kan du prøve på kommando? Ja. Og så skider du på bukserne. Jamen nej, det kan jeg ikke, så vi behøver slet ikke engang til tid. Nå, det kan jeg. Nej, du skal ikke prøve igen. Nej, du skal ikke prøve igen. Nej, nej, stop, stop, stop. Nej, du skal ikke gøre det igen. Nej. Nej, ej, må lige lukke. Nej, det har jeg faktisk ikke lyst til. Nej, nej, oh my god. Nej. Nej, bare lige hurtigt. Hallo. Nej, er du rigtig på toilet? Ja! Jamen hvorfor f***? Midt i det hele, altså, what? Åh, oh, fuck, du har sgu skidt! Åh, oh, nej! Åh, oh, shit! Ej, du har skidt i bukserne! Ja! Har du? Ja! Har du? Det kan godt være sundt endnu. Ej, så lukker jeg! Ja! Mener du det? Ja! Gå lige ud og fjern den! Okay! Vind på dig! Nå, nej, jeg tror vi er klar til at runde videoen af. Der er sket en masse interessante ting i den her video. Vi har fundet ud af, at Naja kan tylle en sodavand. Naja har skidt i bukserne. Jeg kan ikke bruge på kommando. Det her. Nej, du skal ikke prøve igen. Nå, Naja. Hvordan var det at lave en lille reaktion, Lave det igen. Ja, hvordan var det? Det var da meget sjovt. Og kigge tilbage på minderne. Altså, man kan høre mærke, at der var jeg lille. Jeg forstod ikke rigtig tingene. Nej, du sked også i bukserne med i videoen. Det synes jeg også var en vigtig faktor for, at du var lille. Det er en af guldklumperne, der er her på kanalen, synes jeg i hvert fald. Den vil være for evigt være der. Og vi er sådan om 50 år eller sådan noget, så kommer vi til at sidde og se sådan nogle videoer der. Smid like. I kan ikke kommentere på en video, for det gider YouTube ikke at have, så... Hej!